Vi har brugt mere vejsalt i år, end vi har de 2 foregående. Vi søger en forklaring på dette. Velkommen til Operation Z. Vi har brugt mere salt i år, end vi har de 2 foregående år til sammen. Dette skyldes en mand. Han er salgsbreder, og han har misbrugt sin stilling til at stjæle og sælge salt på det sorte marked. Tak. Vi har fundet hans hjemmeside. Vi har fundet frem til en hjemmeside, som tilsyneladende tilhører vedkommende, der sælger det her stjålne vejsalt. Her har vi hans hjemmeside, og som I kan se er der et mobilnummer, som vi selvfølgelig vil prøve at ringe til. Hej, mit navn er Torben. Jeg har hørt, du har en vare. Det er noget med noget salt. Ja, det er rigtigt. Det er nu, for du kender prisen. Ja, det er jeg fortrolig med. Hvad siger du til, at vi mødes ved Roskilde? Tanken, der ligger tæt på HTX? Ja, det lyder fint. Hvor meget skal du bruge? Jeg skal bruge omkring 10 kilo. Godt. Vi har nu fået aftalt et sted, og vi vil nu tage ned for at finde ud af, om den her mand, han rent faktisk har vores salt. Vi har fundet denne mand, som vil sælge sit vejsalt til os. Vi vil nu gå hen og se, hvem han virkelig er. Mit navn er Torben Dielfar, og jeg kommer til vejsalt. Hvad fanden? Hvad laver du? Denne mand vil tilsyneladende ikke tale med os. Hvor blev han af? Efter vi mødtes med Bo Christiansen, begyndte han at slette sine spor. Alle hans kontaktsider er i dag slettet, og han er ikke længere ansat i salgbranchen. Nej, præcis som det gør. Og næsten. Til den. Stop. Det er ikke sjovt. Maskeliv. Vi har brugt mere vejsalt i år.